Jeg hedder Bastian, og jeg er 11 år, og jeg kommer fra Sjælland, fra ude ved noget, der hedder Valsø. Det her, det er min hund. Det er Rosa her, og det er Arne. Hej, Arne. Og her er min lillebror Elliot. Hjemme hos mig, der bor jeg, og min mor og min far, og min lillebror og min storesøster, og så har vi en masse høns, og vi har to hunde og en kat. Og ja, her, som I kan se, det er mit værelse, og ja, herovre, det var herovre, jeg skrev min sammen en lille smule første del af min sang. Og her, der ligger teksten faktisk. Jeg går lige ind til min storesøster, ikke? Hun spiller her i musikrummet. Hvad spiller du? Jeg sidder lige og spiller Riptide. Fedt. Mm-hmm. Og det her, det er vores musikrum. Her har vi mine trommer og vores klaver og min storesøsters ukulele. Og det der, det er vores plakater. Nirvana, Beatles, Michael Jackson, Justin Bieber. Justin Bieber er min bro. Jeg kalder ham min bro, fordi at jeg synes, det er bare for sjov, fordi at jeg vil her gerne blive ligesom ham, så jeg laver sådan sjov med det. Jeg har det med Justin Bieber, at jeg synes, han er rigtig sej, og jeg ser op til ham, fordi at jeg synes, jeg vil totalt gerne også blive lige så god som ham, for jeg synes, han er rigtig god. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath or let it go. Shouldn't be drowning on your own. Det er bare som om, at det ikke bare, han skriver ikke bare en sang for at lave en sang, for at bare få et hit og bare få penge, fordi at han, jeg ved ikke, hvad det er mere, men det er som om, når han synger, så mener han det, og han er bare så god, og så kan han bare lave sådan noget godt musik, synes jeg. Lige øver mig på lidt guitar, for det er jeg i gang med at lære. Og ja, yeah, jeg ved ikke, det er ikke Justin Bieber-sangen, når jeg skal starte sted. Jeg kan rigtig godt lide musik, og jeg synes, det er sjovt at spille. Så vi har sådan et musikrum, og der går jeg måske 5 gange ind om ugen og sidder og spiller på min trommer, og jeg har også et klaver. Min største drøm, det er nok, at jeg bliver forsanger i et stort band eller sådan noget. Ellers så skal det være, at jeg bliver en god trommeslager. Så prøv at tage den. Ej, det kan jeg ikke. Det er græs. Wee! Swag. Oh! Det er det, man altid kun har set på YouTube, og så gør den. Wow! Det er vigtigt at være sammen med sine venner, fordi at hvis du har en trist dag, så kan den altid blive god igen, hvis du har nogen, du godt kan lide at være sammen med, og lege med, eller hænge ud med. Det er Sebastian. Hey, hvad så? Og det er Annika. Oh. Og det er Anna. Og så sidder Emma og Amy dernede. Hey. Og vi hygger os bare her. Det er fedt både at have drenge og piger som venner, fordi det kan godt blive, hvis jeg kun leger med drenge, så kan det godt blive lidt ens bare hele tiden at lege med drenge. Så det er også fedt at have nogle piger med, så det er sådan lidt, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men det er bare federe at være sammen med piger og drenge på samme tid. Det er bare mega dumt. Kan I se noget, piger?